dag. Martin, kan I have den klapvogn ind? Jo, men jeg Skal I på, at vi skulle stå stille og tige stille, fordi ellers bliver fru Pedersen sur. Sådan er det med baby. For jeg fik jo lige pludselig en lille pige også i hånden. Nå, ja. Kunne vi gå sammen med mig? Ja, det sagde de også. Det skulle bare gå sammen med mig. Nej, det går ikke. Og de plejer faktisk også at pakke tårnet ud. Men det er det der, tror jeg faktisk, at de plejer at sige op i tårnet. Ja. Det største af det her er der var... One, two, five. Vi skal bare pege i den. Drej hovedet. Vi skal bare på, så have det fedt. Jo, ja. Vi går ud til den anden en gang. Klikker og tøj, kan man få tøj til. Ja, det er mamma. Jeg kan huske det. Det er med. Det går med i. Hvordan kan du få den lidt? Vi skal prøve den der. Og så har vi set Martin. Ja, til to. Ja, til to. Med risengrød begynder vi. Husk på, der er et mandeliv, og så skal gåsen i have. I gåsens ryg en flaske stå, og den har små manchetter på, og grænkrans om sin mave.
når far skal hul på gåsens så, han løfter mig. Jeg kigger mod til svenskerne derinde. Vi trækker gåsekrog for spøj og tænk, en stor klasse syltetøj, jeg får, hvis jeg kan vælge. Så får vi vin i vores glas, og mor hun henter juleknæs og godter til at spise. Og gåsens skål vi drikker vel, og far han synger nok dertil en morsom julevise. Og når til sidst vi klinket har til søndagspibe, henter far, og Hanne hun må stoppe. Med julelys hun tænder den, så leger far med os igen, og vi bliver længe oppe. Farvel, for nu vil Karen gå, men jeg da ikke sige må, hvad vi skal hen og hente. Og kom nu rigtig tidligt, hva? Du kan jo køre hjemmefra, før lygterne er tændte. I mørkningen juleaften. Vi sov af glæde kun lidt i nat, og dagen har været så lang. Nu har vi også på skamlene sat. Fortæl en historie engang. Vi ved, du over 100 kan, mens far og mor gør træet i stand. Fortæl, lille bedstemor, gør det jo. Men en, der er så lang, at tiden kan gå. Og så fortæl det bedste historie. Hver juleaften, netop nu, når julegrøden koger, der vandrer, Peter, hører du, igennem aftens tåger, med store kane støvler på, den gamle jul til staden. Fra et vindue kan man se ham gå på sneen gennem gaden. Et dejligt juletræ han bærer, det største vist i skoven. Hans skæg går lige til hans knær og på hans hat for oven. Et lille julelys, der står, det stråler og det skinner på næsen og det hvide hår og på hans røde kinder. Og gade op og gade ned, til træ han om vil bære, hvor alle bor, bestemt han ved, derpå bevidst kan være. Ved husets dør, han stille står og lytter meget længe. Han vedmå, for ind han går, om der er slemme drenge. Og hører han at far er vred, imens han træder tænder. Han rokker straks af trappen ned og ude på gaden render. Men hører han, at far og mor er glade for deres drenge, imens de pynter julebord og lys i træet hænge. Der lærer den gamle julefar, og ind i stuen smutter, sit lys fra hatten, hvad han tager, det funkler og det futter. Med det, han hen til træet går og nikker i det samme, straks fra hvert lille lys, der står en klar og dejlig flamme. Se der, hvor julen ej gik ind, hvor ej han ville tænde, har lysene et dårligt skin og vil slet ikke brænde. Men der, hvor julen har den tændt, de stråler oven i skinne, og derfor har nu let man kendt, om julen var derinde. Også gennem til juletræet.